Svinkløv Badehotel på Slettestrand i Vendsyssel. Tegnet af arkitekt Ejner Paknes og åbnet for badegæster i 1925. Et hotel, der emmer af traditioner og stamgæster. En lille tidslomme, hvor alt er ved det gamle og dog. Svinkløv Badehotel. Svinkløv Badehotel har fået nyt værtspar. Fantastiske billeder. Ja, tak. Tak. Vi har også, den er helt ny. Vi udgav den, da vi åbnede sæsonen. Den, ja, så det var i midten af april, så den er spritny. Ja, vi synes, det var relevant at have en ny bog, nu når det var os, der skulle åbne dørene i år. Mm. Efter 22 år med den legendariske Lise Emborg som værtinde, er det i dag Louise Toft Hansen, der får gæsterne til at føle sig hjemme i de sommerlige stuer. Godmorgen, Gitte. Godmorgen, Louise. Godmorgen. Søren. Så skal I forlade os i dag. Ja, ja. Oh, det er helt vildt. Ja, det er også rigtigt. Det er godt, I har planlagt de næste besøg, så vi ved, hvornår vi får jer igen. Gourmetkokken Kenneth Hansen er den anden del af det nye værtspar. Når man står lige ud, ikke? Aftet med en fornøjelse, ikke? Det er jo det, der gør alle de sene timer det her værd. Det er jo de her råvarer, som man får lov til at beskæftige sig med. Og når der så kommer sådan en kasse fisk her fra Torup Strand, hvor alle pikvarerne de er så spritfriske, at de bare står lige ud i vejret som en stiv bræt, så det er svært at forklare, hvad det er, den følelse det er. Men det er jo det, man ånder og lever for. Det er jo det, der er fascinerende. Det er det, der forpligter, det er det, der... alle de ting, der følger med der. Kenneth kender Svinkløv ind og ud, oppe og nede. Det er nemlig Bocuse d'Or-kokkens 8. sæson som køkkenchef på Badehotellet. Martin, har du kapers og lidt citronskal til mig? I år nu også som vært på Svinkløv, med sin bedre halvdel Louise ved sin side. Det er ingen tvivl om, at det har jo været min drøm længe jo. Men nu er det jo blevet vores drøm. Ja, det er super dejligt at være igen. Det var godt. Og velkommen. Ej, ja, tak skal du have. Tak. Det er dejligt at blive budt velkommen sådan en dag. Jeg er jo meget nyere end mange af jer. Det ligner sig selv. Ja. Det er Louises første rigtige sæson som hotelværtinde. Det er jo lidt af en opgave at træde ind til for sådan en, for en pige som dig. Jeg synes, det er, ja, det er en opgave, og det er noget, der kræver. Men jeg synes, du gør det godt. Tak. Det har ikke været i kortene for mig, at jeg skulle til Nordjylland og drive et hotel. Det skal jeg da skynde mig at sige. Fordi det er selvfølgelig et par store sko, jeg skal udfylde. Ja. Det er der ikke nogen tvivl om. Lise er jo altså uløseligt forbundet med Svinkløv Badehotel, og sådan vil det være, sådan er det også. Altså, du er meget udadvendt, og så giver det sig selv. Ja. Godmorgen, Ulla. Sidste år var Louise under oplæring af Svinkløvs tidligere ejer, den legendariske Lise Emborg. Hun er så god til mennesker, det er hun virkelig. Altså, ja, det er jeg simpelthen så godt klar over, Ulla. Det tror jeg godt på, at du kan. Altså, det der med, at man føler sig velkommen, jeg føler bare, at man vil huske. Jeg tror, at dem, der kommer her, de kommer vel igen og igen. Det er dejligt at være her. Der er noget at leve op til på 33-årige Louise fra København. Jamen, det er klart, jeg kommer fra en verden, der ser noget anderledes ud end verdenen heroppe ved den nordiske vestkyst. Jeg er født og opvokset i byen, og jo har været vant til, at alting er lige ude på gaden. Kommer jo fra en branche, som der i den grad også er travl og hektisk til tider, som hotelbranchen også er. Jeg synes, det er modigt at komme fra et job i København, hvor der har været fuld knald på, og så komme herop, hvor det er stille, altså der er jo stille for os og knald på for hende, men alligevel en helt, helt, helt anden verden. Louise er selv lært tv-tilrettelægger. Jeg havde en fin karriere foran mig i tv-branchen. Jeg var rigtig glad for at lave tv. Jeg elskede mit arbejde, så det var ikke fordi, at jeg på den måde ville væk fra det, men det her er jo også bare, ja, som jeg siger, en gave, og helt, helt unikt, at vi kan få lov at gøre det her sammen og skrive vores egen historie på den måde. Historien om Louise og Kenneth begynder på Aarhus Banegård for 2,5 år siden, da tv-tilrettelæggeren skal prøve at filme kokken til et madprogram på TV2.
Det var da jeg mødte Louise for første gang. Kom ind med firetoget, om man vil. Jeg tror nu, det var formiddag. Med et kamera i den ene hånd og en taske i den anden. Og ja, som det jo nu er, når man laver fjernsyn. En lidt travl verden. Og så hentede jeg hende jo der og tænkte... Nej, jamen en flot pige. Jeg havde researchet lidt på ham inden, og jeg havde... Havde selvfølgelig hørt om ham, men jeg havde jo set nogle klip på nettet. Og der havde jeg tænkt, jeg ved ikke, om han egner sig til det her program. Og er han ikke lidt nørdet? Hun skulle jo lave noget, som jeg rigtig gerne ville deltage i. Det her kære program på TV2. Derfor tror jeg da også, at jeg præsenterede mig selv for min pæne side den dag. Og så kommer der bare den her høje, flotte fyr gående hen imod mig og bare sådan en kæmpe smil og virkelig på. Og sådan. Jeg havde været lidt bange for, at han sådan ikke var så udadvendt, og sådan, men jeg blev virkelig positivt overrasket på den måde. Det var en anden, end jeg lige havde regnet med, jeg skulle møde. Denmark! Kenneth var allerede en anerkendt gourmetkok. Han blev årets kok i 2009 og har deltaget i flere højt profilerede kokkekonkurrencer, blandt andet det uofficielle VM for kokke på Køge Store. Der havde vi jo lige 10 dage på et slot sammen. Der var vi faktisk mest professionelle efter vores eget udsagn. Og så er der måske nogen, der vil mene, at vi flirtede lidt. Men der var altså ikke mere end i det. Louise var i et fast forhold, så Kenneth tog tilbage til sit køkkenchefjob på Svinkløv Badehotel. Tilbage til den friske luft, roen og stilheden, som mange sjællandske stamgæster gerne rejser langt efter, og som københavneren Louise nu også forstår at værdsætte. Altså den helt store forskel er jo naturen heroppe. Altså den er bare, det er helt umuligt ikke at elske den. Bare sidde og lytte til fuglene og lytte til havet og bare lige være. Og bare lige mærke, bare lige, det er efterhånden sjældent, at man har tid, og at man tager sig tid til bare lige at sidde og være til stede. Og det synes jeg virkelig, det er noget, jeg kan mærke, at jeg er begyndt at gøre mere heroppe, end jeg har gjort tidligere. Det er mandag morgen, og lige nu er der ikke tid til at nyde naturen. Godmorgen. Har I fået sendt resten af flokken afsted? Ja, det har vi. Vi skulle hjem og lave noget. Ja, jamen altså. Og i skole. Hverdagen kalder. Ja. Ja. Og vi har bestilt, så vi kommer. Ja. Og der er bestilt, så vi kommer igen til næste år. Det var godt. Det er 12. gang. Jamen, det er jo altså. Kenneth har også travlt. Han holder bestyrelsesmøde i den blå stue. Hej Pelle. Det er Mikkel, der lever der. Hej. Goddag, Mikkel. Der er vi kommet til fondens økonomi. Det er jo en fond, som vi har med at gøre, hvor vi ønsker at fremme dansk gastronomi sådan helt generelt. Og der giver vi hver evig eneste år penge til unge kokke, drenge eller piger, som ønsker at tage ud i den store verden og dygtiggøre sig og bringe noget hjem til Danmark. Og det synes vi jo ikke, det synes jeg. Og det synes Louise også, at det er ekstremt vigtigt at være med til at støtte den næste generation. Og så en gang om året, som vores lille møde også handler om, der er Korvi i Kokkenes Kok. Vi ved jo, at Per er herovre på Bornholm, så jeg er sådan lidt i tvivl om, at vi simpelthen skal lave overraskelsesmomentet den her gang. Det synes jeg. Fordi vi har ham. Men det skal vi jo blive enige med hinanden om. Hvis han er derovre, så synes jeg der ikke, der er nogen grund til, at vi ser ham. Han er jo dommer på Sol over Gudhjem. Ja. Så vi ved, at han er derovre. Det har vi jo. Typen, det kan han da bare. Ja. Han elsker det. Det tænker jeg også. Altså, jeg synes, det kunne være lidt fedt at køre overraskelsesmomentet den her gang. Og få den glæde, som det er. Og sidde der. Det virker bedre på tv også. Ja. Mens Kenneth holder fondsmøde i blå stue, er Louise ved at runde sin værtinderunde af i rød stue.
Altså, de er så falmede, og der skal nye gardiner. Og det er så svært at finde en farve, der passer til. Det er virkelig, virkelig sværere, end man lige... Altså, jeg har aldrig troet, jeg skulle gå op i gardiner. Det kræver helt vildt meget mere, end man sådan lige umiddelbart skulle tro, at få sådan nogle gardiner her til virkelig at spille. Altså, jeg har for det første aldrig rigtig gået så meget op i gardiner, men det er en side af mig selv, som jeg har fundet her. Og det, altså bare de her er blevet strøget 3 gange, fugtet, strøget igen, altså vasket, fugtet, strøget igen, for at få dem så glatte. Og det er jo ikke engang, fordi de er helt glatte endnu. Og så det her med at hænge dem op og få dem foldet, så de hænger naturligt, lækkert, uden det er for stift. Og, altså det er en videnskab, og det betyder helt vildt meget for stedet og... Og det er bare sådan en sjov ting, som jeg opdagede om mig selv, at det er faktisk noget, jeg går op i, uden jeg vidste. Louise har ansvaret for badehotellets interiør og udtryk. Alle værelserne har jo en grundfarve i sig. Vi har forskellige nuancer af blå, og så har vi den røde, og så har vi grøn. Og så gardinerne og puderne, der skærer vi lidt mere ud og bruger sådan lidt mønstret, som så passer til grundfarven. Det er kun 2,5 år siden Louise og Kenneth mødtes første gang på Aarhus Banegård, og siden tilbragte 10 arbejdsdage sammen på et slot, for derefter at skilles. Men der var grobund for mere. Jeg tror, folk uden om os lugtede lunden lang tid, før vi egentlig selv gjorde det. En måneds tid efter, vi havde lavet det her, så mødtes vi til et glas vin i København. Og et glas vin blev til en kop kaffe, og det blev oftere og oftere besøg til København. Du var helt vildt god til at komme til København og dukkede også op sådan helt uanmeldt nogle gange som sådan en overraskelse, hvor det var helt wow. Jeg blev ved med at sige til Kenneth i starten, at vi skal lige tage det med ro, og du bor der, og jeg bor her, og vi skal lige og og... Men altså, der gik jo ikke 2 sekunder, så var jeg fuldstændig... Og noget tid efter det, så tog Louise den lange vej fra København til det jyske. Og så blev vi jo enige om, at det var nok bedre, at vi blev kærester. Det er godt. Hej. Louise bliver også hurtigt betaget af det gamle badehotel, og det ligger allerede i kortene, at Kenneth skal drive hotellet videre sæsonen efter. Så Louise træffer et svært, men uundgåeligt valg. Som hun sagde på et tidspunkt, hvor vi gik og gjorde påskeklar, så spurgte jeg hende, hvorfor, altså hvordan. Og så kiggede hun over på Kenneth, og så sagde hun, Kenneth vil det her sted, og jeg vil ham. Så det er jo enkelt. Det er bare rigtigt, og når det er det, så ved man det også. Så det handler bare om at og ture og sige, så er det, ikke? Jo. Nej, men det, jamen, det skal vi nok finde ud af. Louise har hovedansvaret for booking af hotellets værelser. I also have a normal double room with a toilet and shower. Ja, Louise godt hjulpet af hotellets mangeårige receptionist, Lotte. Lotte, kan du huske, da jeg kom sidste år, og jeg sagde det her system? Mm. Det skal være det første, vi laver om. Men gud, hvor jeg elsker det nu, ikke? Det fungerer super godt. Det gør det. Det er bare, altså det er bare, ja, det må jeg sige. Det er dejligt overskueligt, og ja. Og så kan vi sætte vores små pile og vores små plusser og minuser og alle de der ting, som vi lige ved, hvad det betyder. Det tog mig lidt tid lige at blive indviet i hele den der kodeverden af tegn, ja. Men det fungerer bare, altså. Jeg synes jo, Louise, hun klarer det fantastisk. Det er jo noget, som jeg ser hver evig eneste dag. Og hun har jo også gået på med stort mod og med krum hals, og det er jo ligegyldigt, hvilken en af disciplinerne man taler om. Umiddelbart vil jeg jo stadig tænke, at det må være nemmere at have overblikket på computeren, og at det er der, man har det, fordi sædler og... Ja, det.
Men det tænker jeg også. Og plus det der med, det er også en del af svingklub. Ja, ja. Det er det der med, at vi sidder med blyant og papir, ja, og gæsterne synes bare, det er, ja, rigtig, rigtig hyggeligt, ja, at vi sidder og skriver ned, ja, og laver vores små krydser i, på oversigten, ja, her, og, ja, skriver det ned på bloggen med navn, adresse og telefon, ja, ligesom man gjorde i gamle dage. Det synes de bare, det er rigtig hyggeligt. Det tager lidt længere tid at sende folk afsted, men så har man også lidt længere at stå og tale med. Ikke? Ja. Det er sidst på formiddagen. Køkkenpersonalet er i fuld sving. Der skal gøres klar til aftensmaden og til næste dags morgenmad. Det håndskårne brød er hjemmebagt, ligesom alt andet. Kenneth er ikke selv i køkkenet hver dag, så tager Erik over. Men når Kenneth står for køkkenet, skal der kreeres nye retter. Så er der kaffe. Ovenpå, i Louises afdeling, er det nu blevet tid til fælles morgenmad og hygge i personalestuen. Er der mange afrejser i dag? Nej, hvad er der? 14, tror jeg. Mm. Okay. Den ekse der var kun hjem, så det var nemt at have med at gøre. Var der kun hjem? Det er godt. Der er meget nyt, Louise, fra storbyen København skal lære den nordjyske dialekt, for eksempel. Hun er god til at forstå, og ja, hun er ikke så god til at udtale. Nej, det er ikke. Nej, det bliver bedre. Jeg skal have solgt til mit iv. Ja, rigtig, Louise. Ja. Ej, det lærer vi lidt hen ad vejen, ikke? Nogle gange bliver du bedt om at tale lidt langsommere. En gang til. Hmm. Ja. Vi kan ikke se på det, hvis du ikke forstår. Mm. Står hun lige stille. Nå, hvor var det nu, hun sagde. Dybt imponerende at komme til det jyske, og så træde ind på en virksomhed og blive chef. Det er ikke det letteste af situationen, hun har sagt ja til, kan man sige, og valgt at gå med til. Så på den måde, så bøjer jeg mig i støvet for alt hendes arbejde, helt sikkert. Tak, skat. Selv tak. Svinkle Badehotel. Goddag. Det er klart, det kan ses som at komme fra den ene yderlighed til den anden. Og der er plusser og minuser, synes jeg, i begge verdener. Så er der en masse ligheder, synes jeg. Sådan er det nok tit, man kan trække ligheder mellem erfaringer, man har gjort sig. Ikke? Og mit arbejde som tv-tilrettelægger, der er jeg jo været vant til at formidle folks historier. Jeg har været vant til at tale med rigtig mange mennesker. Alle slags mennesker, hvis man kan sige det. Jeg er en helt naturligt meget nysgerrig anlagt på mennesker, og det får jeg rigtig meget brugt også på hotellet. Det elsker jeg. Hej. Så må I ly. Den gik ikke længere. Nå, jeg løb tør på kaffe. Okay, nå, det var godt. Ja, det er meget fornemt. Tak. Altså mine morgener, når jeg går rundt og taler med gæsterne og høre, hvordan det er gået med dagen, og hvad skal de lave i dag, og hvordan. Og nu også, hvor jeg har været her, det er mit andet år, så kan jeg jo også høre, hvordan er det gået siden sidst, ikke? Og det er skønt, den der genkendelse, der kommer med tiden, og gæsterne også bliver, altså man får det der personlige forhold, det nyder jeg. Nå, det tror jeg, det er skønt. Jeg er glad for at være her, og det ved du. Ja. Det er dejligt at have jer her. Det er skønt med jer, der kender huset så godt. Ja. Og så børnene, der bliver større og større. Ja. 12 har vi været dengang. 13? 13 var jeg. Ja, 13 var jeg. Ja. Og den yngste, hun har startet med at ligge på flyet derinde i sin lift. Ja. Første gang, hun var med. Ja. Var hun så lille, så det er også noget af det, jeg selv glæder mig til. Det forhold, Lise har bygget op efterhånden, ikke? Når hun har gået med et lille baby, ja, på armen, og så 18 år senere sådan, kommer der, ja, en voksen kvinde ind, ikke? Ja. Og så, altså, det er jo vidunderligt. Ja. Louise har efterhånden helt styr på hvert ene rollen. Og hun er enormt sød. Hun har den der anderledes tilgang på mange måder. Hun kommer rundt, hun tager sig tid, som Lise Embo altid gjorde, til at tale med folk om morgenen, og det er en stor, stor, stor værdi, synes jeg. Og alle gæster føler sig, tror jeg, som om I er faktisk nok dem, vi allerhelst vil se. Og det er altså, det er en meget stor ære at have.
Kenneth har styr på køkkenet, og hans gourmetmad lukker mange til. Kan det svare sig for at køre nu? Der er frokost om på anden time. Vi skal hjem. Altså, det er en 3 kilos ferie, vil jeg sige, på sådan en uge, stort set. Fordi man kan simpelthen ikke lade være. Man må smage det. Og selvom det er de samme fiskefiléer og fiskefrikadeller og tarteletter og sådan noget over efter år, så er det jo fantastisk. Og det er smukt. Men jeg skulle have kigget mere på bordplanen i går. Louise og Kenneth kører parløb på Svinkløv. Og mandagen holder de et fælles ugen, der gik og ugen, der kommer møde med lederne. Her kan alt vindes. For Louise der har det jo været, der har det jo selvfølgelig været den omvæltning, som det jo nu har, men omvendt, så er der jo også kommet nogle andre ting med nu. Hun får jo lov til at leve meget af det her ledelse ud og hjælpe med at være med til at forme og drive det her hotel, og det er noget, vi gør sammen nu. Men hvis I har vi lyst til at have hende med nogle dage den kommende uge her, så ville det være rigtig fint. Ja. Men vi skal nok være ops på det. Men det er mest, hun behøver ikke at være her sådan hele aften. Det er mere, hun må bare lige se, at det går løs. Mm. Altså, det kan bare lige være fra 6 til... Ja, sådan noget af den stil. Men man lærer kun brugerne at kende ved at gå med tallerkener. Ja, og fra 6 til 8, der serverer vi også hovedsalen af mad, ikke? Ja. Men det er en god måde. Det var det for mig at komme ind i det på. Der er jo ikke nogen af os, der er hinandens chefer til dagligt. Derfor er det jo så selvfølgelig være nogle steder, hvor vi ikke nødvendigvis er enige. Det kan man ikke være. Så er det jo bare fint, at man så ved at sige, det der det er mit kald, og det der det er dit kald. Ja. Så. Ja, så er det det. Ja. At drive Svinkløv Badehotel er også blevet et kald for det nye unge værtspar, der har overtaget driften fra sæson 2016. Det skete med maner, et romantisk bryllup. Jeg havde en idé om, hvordan den skulle se ud, og alligevel overhovedet ikke. Men jeg ville gerne, at den var sådan lidt vintage og passet til den der badehotels stil. Tænk at være så heldig at få lov at starte vores første sæson sammen med vores eget bryllup. Det er så stort, og ja, det er jo bare virkelig dejligt. Gæster fra nær og fjern kom for at fejre parret helt oppe i Nordjylland. Rart for begge, men måske mest for Louise. Det kan nogle gange føles som om, at der er lidt længere fra København til Jylland, end der er fra Jylland til København. Jeg kan godt føle nogle gange, at jeg er lidt langt væk fra mine venner og mit netværk og min familie. Og herop har jeg ikke et netværk endnu, vel? Fordi det tager noget tid, og selvfølgelig gør det det. Jeg har boet 33 år i København, så selvfølgelig har jeg et naturligt netværk der. Men det får jeg jo herop. Det er selvfølgelig, det kommer ikke overnight. Men så er der jo heldigvis opfundet en telefon, ikke? Så, ja. Og telefonen har Louise og Kenneth et nært og kært forhold til. Altså, vi lærte jo hinanden at kende meget over telefonen. Det er klart, der var telefonsamtaler stort set hver dag, tror jeg, hver aften. Og det var en rigtig god måde egentlig at komme ind på livet af hinanden. Vi nåede aldrig den der sådan hverdag, der kom, og vel, fordi det hele var... Det var rigtig stort og dejligt, hver gang vi så hinanden. Der gik jo noget tid imellem, så derfor bevarede vi rigtig længe den der gnist. Ikke at den jo væk, for det er den jo ikke, men bare det der sådan nyforelskede... Den følelse der. Ja. Hvad skal vi have i år? Hvad vi skal have? Jamen, du kan splitte mig sådan et spørgsmål, skat. Du bliver nødt til at lade være med at lave Svinkløv Badehotel fra Badehotel-serien. Jeg ved, at du ikke ringer, når du siger sådan noget. Hvad skal vi have? Fordi det er så unaturligt, som om at du pludselig er inde i de her urter. Det er det ikke. Det kan du ikke. Du kan ikke spørge mig om, hvad vi skal have. Jeg er da mester urteplukker. Ja. Jeg har plukket mange urter til. Du er dygtig til at plukke dem, ja. Men det er også det. Ja. Det er gået stærkt, og der er sket meget, siden Louise fik sin Kenneth. Og med ham et stort badehotel, langt væk fra familie og venner. Men afstanden findes der råd for. Turen fra Svinkløv til Aalborg Lufthavn og videre til København kan gøres på 2-3 timer. Jamen det er klart, der er selvfølgelig mange omkring mig og omkring os, som synes, at det jo er fantastisk spændende, det nye kapitel, som vi ligesom har taget hul på her. Og det er det jo.
Og derfor, når jeg taler med mine veninder derhjemme, så er de jo meget ops på at høre, hvordan går det med hotellet, og hvordan der... Fortæl, ikke? Jeg har nok mest behov for at høre sladderen derhjemme og blive opdateret på København og på vennekredsen, end jeg har for lige at tale om hotellet hele tiden, fordi det taler vi jo om hver dag. Det er klart, det fylder jo meget. Så, ja. Men den her står på den her side af slangen? Ja, men de skal stå sådan lidt forskelligt. Okay. Jeg har altså ikke gartnertøjet på, skat. Nå ja. Men det er lige fordi, du ikke har gartnertøj, skat. Det er svært at have gartnertøjet på. Det er faktisk noget af det allerfedeste ved at bo heroppe, det er, at man kan gå lige ud i haven og selv plukke og høste til aftensmål. Det er ikke så roligt. Der er faktisk mange, der har sagt til mig, at du gør det, vi alle sammen drømmer om. Ikke? Men og drømme om noget, der er langt fra faktisk fra at drømme om noget, så til rent faktisk at gøre det. Ikke? Fordi, men der er ikke nogen tvivl om, at jeg har fundet manden i mit liv. At være et helt nyt og nygift værtspar på Svinkløv Badehotel kræver sin mand og kone. Og en stor lyst til at dele det med gæsterne, der glæder sig til at komme der. År efter år. Så er stedet jo fantastisk. Men det er sådan et fælles sommerhus på en eller anden måde, ikke? Fordi I kender det så godt og ved, hvor tingene er, og kan jo gå op og hente en badekåb, hvis I har brug for det. Og sådan. Altså, det er jo det der. Alle har et sådan ejerskab i stedet, ikke? Alle har en historie med stedet. Sådan, det er vores Svinkløv på en eller anden måde, ikke? Det er ret fint. Generationsskiftet på Svinkløv Badehotel er blevet imødeset af stamgæsterne med en vis spænding. Når noget er, som det har været længe, og man har været vant til, at det har været sådan her i de sidste 22 år i hvert fald under Lise, så er det klart, at der kan opstå lidt nervøsitet for, bliver der nu lavet noget om? Og det tror jeg bare helt naturligt i sådan en situation her. Vi er udelukkende blevet mødt af gæster, som er rigtig glade for os, at vi har bevaret det Svinkløv, som de kender, og det Svinkløv, som vi alle sammen ligesom har det ejerskab i. Det er helt sikkert, at Svinkløv ser ud i dag, som den gør, fordi at man har haft mod til hele tiden at holde ved lige og sørge for at passe på tingene. Og det er også det handler om. Drømmen for os har jo heller ikke været om at lave det hele om. Drømmen har jo været at videreføre og tage den opgave, som der følger med, og passe på den gamle dame dernede. Ja.